Lad os køre beviset igennem for det, der kaldes tretrinsreglen. Jeg gør det så godt jeg kan, men jeg gør det nok også lidt hurtigt. For det første, så skal vi starte med en funktion, som vi ved er differentiabel. Altså det skal ligesom være vores definition. Vi skal ligesom have med en eller anden funktion at gøre, som er differentiabel. Så hvis jeg nu skriver, at vi arbejder med f af x, og det kan være en vilkårlig funktion, det eneste vi kræver, det er, at den er differentierbar. Altså man kan differentiere den differentiabel. Den er differentiabel i et bestemt punkt, lad os sige x0. Okay, det starter vi ligesom med. Derefter så siger vi, okay, fedt, nu har vi det. Nu skal vi til at finde den der tretrinsregel. Jamen lad os starte med at sige, så hvad er det egentlig vi vil? Vi er jo egentlig interesseret i den afledte funktion. Den afledte funktion, det er den vi ligesom skal have. Eller den afledte funktion. Og hvad fortæller os den afledte funktion? Jamen den afledte funktion, den er jo sådan, at f mærke af x, 0 for eksempel, lad os være lidt konkret her, det kommer jo til at vise, eller at være lig med, så jeg tror bare jeg skriver skråstreg lig med, tangenthældning i f af x0. Den kommer til at have som samme tangenthældning nu skal vi lige have lidt plads. Hældning i samme tangenthældning i f af x0. Fedt. Så det her, det kommer altså til at vise os, hvad tangenthældningen er i f af x0. Det er sådan set per definition indtil videre. Det her, det er bare definition. Så lad os starte med at vise, at den her tretrinsregel, den faktisk gælder. Så for det første, så skal vi til at tænke, okay, hvis vi er interesseret i tangenthældning, jamen, hvordan kan vi finde den? Jamen, hvad er en tangent? En tangent, det er jo egentlig bare det samme som en sekanthældning, hvor afstanden, altså for eksempel h0, eller h hedder det typisk, altså afstanden fra det ene punkt til det andet, den nærmer sig 0. Den er så lille som muligt. Så vi tager altså grænseværdien af h0 gående mod 0. Lad mig nu tegne det lidt bedre, lidt mere præcist. Vi gør det sådan, at vi siger lim, altså limit af h gående mod 0 af h. Det er den, vi er interesseret i. Det skal den gerne være. Det her, de skulle gerne være identiske. Så vi kan lige så godt tegne et lighedstegn. De her to ting, de skulle gerne være den samme. Så hvis vi kan finde hældningen af sekanten, altså sekanthældning, så sekanthældning for de her omstændigheder, altså der hvor vi siger, at vi er i grænseværdien, hvor h går mod 0, sekanthældningen og tangenthældningen, de skulle gerne være den samme. Og nu kan vi måske begynde lidt at ane, hvor vi vil hen med det her. De her, de skulle gerne være den samme, siden det er den samme tangent som siden af tangent og sekant i den her bestemte grænseværdi. De skulle gerne være den samme, så skulle de gerne have samme hældning. Det er intuitivt nok. Men vi har jo faktisk en dejlig måde at skrive den her sekanthældning på. Det plejer vi at beskrive som værende f af x0, hvor x0 det er ligesom det punkt, vi er interesseret i, plus h minus f af x0, alt sammen divideret med h,
Det skulle gerne give sekant hældning. Så jeg tror, jeg vil kalde det SH for sekant hældning. Men hvis vi nu tænker tilbage, ikke? Vi sagde jo, at det her det er jo kun gyldigt i det tilfælde, hvor vi har H gående med 0, altså grænseværdien, hvor H går mod 0. Så vi skal lige huske at tage grænseværdien for det her. Så hvis vi siger H gående med 0, og så for at spare lidt tid, så kopierer jeg bare det her herned. Jamen så det her, grundet alt det vi lige har været igennem, så kan vi sige, at det her, det skulle gerne give det samme som tangenthældning i punktet x0. I x0. Og så kan I ligesom sige, jamen, hvorfor skal det også være x0? Hvis nu vi går tilbage og siger, at f af x er differentiabel ved alle x, i stedet for det her. Hvis vi nu siger det, jamen så må det her jo gælde, men bare ved et hvert x. Så vi kan altså finde hældning til et hvert punkt ved at bruge den her formel. I stedet for det her 0, som jeg nu fjerner, så kan vi bare sætte x ind og sige, at det giver altså tangenthældningen i x. Men tangenthældningen i x, jamen hvis vi har en eller anden ting, der ligesom giver os det, ja, så er det jo faktisk det samme som den afledte funktion. Så man kan sige, at praktisk taget, så det her, det skulle gerne være det samme som den afledte funktion. Så hvis vi kan finde den her, til et hvert x, så har vi jo faktisk den afledte funktion. På den måde, så har vi ligesom vist, at vores tretrinsregel, den gælder. Så er beviset ligesom færdigt. Det skriver jeg lige her.